sammen og velkommen til den her video. Hej alle sammen og velkommen til min video, min kanal, det er hans. Så vi leger lidt i Dinos Lejland og så vi kan se. Og så skal vi prøve alle de vilde karuseller. Ja, så eller rutsjebaner-karuseller. Ja. Nå, men vi kan starte med den her, der er lige her. Hvor mange stjerner giver du? Jeg giver den... Hvor mange giver du den? Du starter. 3,9 stjerner. Okay, jeg siger bare lige, at vi giver en stjerne for rutsjebanen. Jeg giver også 9 stjerner. Den er fucking god. Så trampolinerne. Vi alle sammen ved, at trampolinerne de er Nej, men den er fucking ikke karusel på hende. Nej. Så nu skal vi op. Og prøv den der går lige ret ned. Lige ned. Nej. Jeg skal bare lige finde en vej ned. Og her er jeg lige. Ja. Så vi skal prøve den der sorte og gule. Ja, jeg skal nok gå ned. Jeg filmer bare lige. Og så filmer jeg at komme ned. Den er sindssygt. Ja, så kan du tage den der vej nu. Den aller. Jeg skal lige vise jer reglerne. Regler for at bruge... Fuck det. Se, jeg tror... Shit, kan se det. Stop det. Så man skal holde sig sådan her. Ja, og så skal man lægge sig ned. Ja, og man må ikke gøre det med hovedet. Og man må ikke gøre det med hovedet. Man skal være over 8. Og man skal ikke skubbe en ned. No. I skal lige se, den går pisse lige ned der. Jeg fandt den bare. Hallo, starter nu ned. Jeg kan bare lige hen og vise det. Nej, jeg kom. I venter lige bare køre. Jeg skal fandme lige ned. Den var fucking vild. Hvad giver I den? Det ved jeg ikke. Måske... 11,11. Nej, det er kun op til 10 stjerner. Nej. Den giver 10,11. Ja, jeg giver den 9. Den er... 10. Ej, 9. Okay, hvad så? Nu skal vi op og prøve den der. Nej, det er jo ikke noget. Nu skal vi op og prøve den der. Så skal vi prøve den her, drenge. Kom her.
Hvorfor? Fordi du skal filme dernede, at vi gør det. Helt godt. Jeg var ønske, jeg måtte komme op, fordi at den er pisse lidt. Jeg kan sagtens holde kameraet. Så, bare kom op. Jamen, jeg må ikke. Jo, Nej, fordi så filmer han ikke også. Jo, så jeg gør det bare derovre. Nå, men husk at like og subscribe mine videoer. Shit. What the fuck? Jeg kommer lige med et øjeblik. Jeg kommer om et øjeblik. Vent, jeg kommer. Jeg giver den 3,4, fordi det gør ret ondt i røven. Jeg giver den 5,1. 1,1. Kom. Nej, Philip, kom. Så går vi ind i munden. her. Nu skal vi lige op. Shit, man. Jeg går fandme op på den. What the fuck, man? Der skal der en der. Hallo, jeg gider altså. Så hopper vi ned, man. Nej, Jeg gider altså ikke være med. Hallo, jeg gider altså. Hallo, kom, vi skal på munden. Vi skal op. Fordi vi kom for hygge os. Det her, det er hygge. Erik, kom, vi skal op på. Så gør vi her. Den åbner. Shit, motherfucker. Kom nu. Jeg bliver fucking bashed. Jeg gider ikke mere. Så dreng. Undskyld, hvis den her video ikke bliver så lang, men så vi prøver de her elastikker, og det sidste. Hallo, Arian. Sådan her kommer man op på gangstermåden. Sådan her går man ned på gangstermåden. Nej, hvad er det? Hallo, må jeg godt holde kameraet? Eller du har jo hold. Hallo. Og det er sådan her, man går ned af. På den sejlbåd. Og det er sådan her, man går ned af. Nu er det mig. Hallo, nu er jeg den sejeste her, der turer ham. Det er sådan her, man går op på gangstermåden. Jeg tror, det var filmen på i dag. Ja, vent lige. I kan se, det er mig. Kom nu her for helvede. Hej Marek. Hej Philip. Hej Magnus. Hej Arian. Hej Christian. Hej Marek. Jeg tror, Arian var den video for i dag. Det her er videoen for i dag. Og vi ses, drenge. Husk